du være klar? Ja. Hej, er du træt af at blive socialt dumpet? Føler du ikke, der er ligestilling? Og betaler du for meget skat? Her er din løsning. Var det dig, der sagde noget om ligestilling? Og mindre skat. Og social dumping? Ja, det var nemlig mig. Enhedslisten går nemlig ind for 1. At alle er ligestillet, ligegyldigt køn, seksualitet eller religion. 2. Vi går ind for et skattesystem, hvor de rige betaler mere skat end de fattige. 3. Vi arbejder for at skabe flere jobs til folk som ham her. Enhedslisten! Enhedslisten! 4. Vi arbejder for et mere grønt Danmark, og vi arbejder for flere økologiske varer i Danmark. Kan du lide, hvad du hører? Så stem på Enhedslisten.